Jeg er født og opvokset på landet og har jo, hvad kan man sige, brugt rigtig mange timer både på at køre traktor og tromle og siddet ude i marken og ventet på, at der skulle komme en ræv. Så hvad kan man sige, mit forhold til naturen er jo stærkt præget af det. Og det kommer mere og mere ind i mine billeder efterhånden, kan jeg mærke. Det kommer tilbage på en eller anden måde. Jamen, jeg har jo egentlig startet sådan fra en temmelig abstrakt baggrund, hvor jeg arbejder med mange tegn og symboler. Og så har jeg igennem nogle år sådan fået en trang og en lyst til at arbejde mere og mere figurativt. Og så er jeg også blevet sådan rigtig nysgerrig omkring at læse noget kunsthistorie. Så det har jeg selvfølgelig fået en stor betydning for mit billedsprog, tænker jeg. At det ligesom har fået et tag i mig, og min nysgerrighed blev i hvert fald vakt. Og det har sådan på længere sigt dannet grundlag for mit billedsprog i dag. Det er helt sikkert. Nu kan man så sige, at jeg nogle gange faktisk begynder at hente noget af det gamle frem igen, og så prøver at integrere det, sådan at jeg på en måde bevæger mig lidt imellem 2 og 3D, og det felt synes jeg faktisk er rigtig spændende. Kunsten er jo altid et udtryk for, hvordan vi egentlig har det med hinanden som mennesker, og det er jo sådan, det er det, jeg prøver at give udtryk for i mine billeder. Så for mig så er alle mine billeder egentlig menneskebilleder. Det er et udtryk for, hvordan jeg mener, at vi er, og hvordan jeg føler, at en tilstand kan være også. Der var på et tidspunkt nogen, der ville købe mine værker, og der var faktisk 4, der ville købe mine værker på en gang. Det var lidt sjovt. Så der var nogen, der blev sure.